arbejde her med, at du prøver at lave volden mindre. Sådan. Når du har taget igennem, så husk at få slappet af igen, så du ikke bliver en hel bodybuilder deroppe. Ja, godt. Gør ikke noget. Lære side, så laver du bare anspring igen. Passer du på, at du ikke bøjer for meget, fordi så går det galt. Så løber han væk. Lidt mere støt op udvendigt.